Jeg vil lige præsentere kort den her Vigenere kodealgoritme, som går ud på, at man har den her kæmpe store tabel. Den er egentlig meget simpelt opbygget. Den består egentlig bare af hele alfabetet A, B, C og A, B, C nedad. Så starter den her henne med, at alfabetet kører A, B, C, D, E. Den kører helt almindeligt. Den næste, den starter så ved B, B, C, D, E. Og den næste starter så ved C, C, D, E, F, G, D, E, F, og så videre, så videre, så videre. Og så kører hele tabellen nedad. Så skal vi så prøve at se, hvad der så sker, når vi nu koder noget. Jeg har her valgt at tage for eksempel et eksempel, som var den tekst, jeg gerne vil kode. Og mit kodeord, det er så agurk. Så nu vil jeg prøve at starte med at se, hvad mit hemmelige kode så bliver, når jeg nu koder et eksempel med kodeordet agurk. Jeg har her to, så jeg kan holde øje med i min tabel, hvor henne jeg skal flytte hen. Så vi starter med at finde E. Herover til venstre finder vi E, fordi kodeordet klarteksten var jo E. Og da kodeordet er agurk, så starter vi altså med G. Så vi starter her ved E. Og så ser vi der, hvor de her to de krydser hinanden, det gør de ved E. Så er det det første bogstav. Så skal jeg bruge et T. Så flytter jeg den her ned i T. Det var der. Og der er det næste, det er så G fra agurk. Så rykker jeg den her hen i G. Så ser jeg, at det næste, det bliver Z. Sådan der. Så skal jeg have et E igen. Så rykker jeg den her op i E. Og så skal jeg bruge U. Så rykker jeg den her hen i U. Hvor er U henne? Der. Så ser jeg, at det næste, det er Y. Så skal jeg bruge et K. Så kører vi den her. Nej, vi kører den her hen i K. Og nu er vi nået til R i kodeordet R. Så bliver det her til et B, kan vi se. Så vi tager B. Og nu er vi nået til S. Så flytter vi den her ned i S. Det er lige her. Og nu er vi nået til K. Så ser vi, at det bliver til et C. Vi kan så skrive C. Og så er vi nået til E. Så rykker vi hen i E. Og nu er vi så nået til, at nu starter kodeordet forfra, så vi starter hen i A. Det bliver så til et E. Og nu skal vi ned i M. Og så skal vi hen i G. Så at det er et S. Og nu skal vi hen i P. Så rykker vi hen i P. Her. Og vi er nået til U, så vi rykker den her hen i U. Og læser, at det bliver et J. Det var der. Så skal vi op i E. Og vi er nået til R, så vi rykker den her hen i R. Det er et V. Sådan der. Og så skal vi have et L. Så vi finder L. Det var her. Og vi skal hen i K. Så vi rykker hen i K. Det er så V. Vupti. Så har vi her den kodet. Det er kodet udgave af et eksempel kodet med kodeordet agurk ud fra den her Vigenere kode. Nu har jeg så fået en ny kodetekst, og jeg har fået at vide, at det hemmelige kodeord er E'eren, så nu skal jeg prøve at se, om jeg kan finde ud af, hvad det var for en tekst, der blev sendt til mig. Så jeg sætter den her hen i I, og den her hen i E,
og se om det her kommer til at give noget. Så flytter jeg den her hen i Z. Så flytter den her hen i G. MF. Og så konstaterer vi, at MF det giver ingen mening. Så vi gør noget andet i stedet for. Vi stiller den her hen i E, fordi vi havde jo, at vores kodeord var E'er, så den starter jo ved E. Og så kører vi her, så kigger vi på den her række med ned, den her kolonne med E. Og hvor er I hen? Den optræder kun et sted. Den optræder nemlig. Der kan vi se, der er I. Og så kan vi aflæse herude, at det er et E. Så E. Så kan vi så se, så rykker vi den her hen i G. Og så finder vi ud af, hvor er Z henne. Så ser vi, at Z den er her. Så er det altså T. Så nu har vi 1. Og så har vi. Så skal vi hen i E igen. Og så skal vi finde K. Så kan vi se, at der står L. Og nu kan vi så prøve lige at tage en mere. Nu skal vi så hen i R. Det er herhen. Og nu skal vi så finde C. Hvor har vi C henne? Det her. Der kan vi se. Det er så L. Sådan der. Nu vil jeg ikke gøre mere. Nu vil jeg prøve at lade det være op til jer. Så nu lyder spørgsmålet altså. Spørgsmål. Hvad er den afkodede tekst? Det er så jeres opgave nu at finde ud af det.